business deal. That's it. For dig selv og dem, du holder af. Harmoni. Økologisk mælk fra Arla. Drop læsebrillerne. Se klart på alle afstande med én brille. Synoptik. Danmarks flerstyrkeekspert. Lidt af vaske, mindre vand. Mere af vaske, mere vand. Sådan er det også med AEG's nye opvaskemaskiner. De beregner selv, hvor meget vand, der skal bruges. Eller hvor lidt. AEG, kendt for kvalitet. Wrinkles. I hate them. Ooh. Wrinkles. Out of here. Millioner af kvinder verden over har valgt deres favoritcreme mod rynker. Anti-Wrinkle Kuti fra Nivea Visage. Tak, Nivea Visage. Gracias, Clivies. Q10, arigato. It works. Klosan Flos. Den flydende VT-frisker, der udsender en dejlig frisk duft. Klosan Flos giver ikke bare en konstant frisk duft, men rengør også kummen hygiejnisk. Skyld efter skyld. Klosan Flos. Ren og frisk. Hver gang. Lad mig gætte. Mellemlager. Meget fin konsistens og smag. Ja. Et midterstykke uden skorper. Der er i hvert fald nogen, der har gjort sig umage for vores skyld. Det må være en maltost. Du kigger. Hvad? Kigger hvorhen? Næh, det er jo en maltost. Malte. Den gode ost, der er nem at gå til. Findes der et sovemiddel, der ikke er syntetisk fremstillet, som ikke er vanedannende og som ikke virker sløvende dagen efter? Det hedder Droens Baldrian, et naturlægemiddel fremstillet på basis af lægeplanten Baldrian. Droens Baldrian hjælper kroppen til at slappe af og fremmer derigennem den naturlige søvn. Så tag Droens Baldrian en halv time før de går i seng og sov godt, helt naturligt. Luscious, creamy, sumptuous. Wanna whip up your lips? Moisture Whip fra Maybelline. Gør læberne fugtige og glansfulde. I farver fra sarte til forførende. Moisture Whip med op til 66% fugtgivende og plejende ingredienser. Med vitaminer og aloe vera, der gør læberne bløde og fugtige. I alle de farver, du drømmer om. Whip up your lips. Moisture Whip fra Maybelline. Maybe she's born with it. Jeg husker stadig det allerførste bolsje, som jeg fik af min morfar. Det var Werther's original, og jeg var 4 år. Jeg glemmer aldrig den første smag af det søde, gyldne flødebolsje. Jeg tænkte, jeg må bestemt være noget helt specielt. Ja, nu er jeg selv blevet morfar. Og hvad bedre kan jeg give mit lille barnebarn, end mine Werther's original? Han er nemlig også noget helt specielt. The Beatles? What a stupid name. Er du sulten og uoplagt sidst på dagen?
så snup et mellemmåltid fra den nye Minimeal-serie, som du finder på køen der, hvor du handler. Minimeal klarer sulten mellem måltiderne. Zendium indeholder enzymer, som er en del af mundens eget forsvar. Så når du bruger Zendium, beskytter du ikke kun dine tænder, men hele din mund. Zendium styrker mundens eget forsvar. Så er vi klar med første semifinale i mændenes tvekamp i duellen om de 100.000 skattefri kroner. Det er landsholdshelten Flemming Poulsen og fodboldkollegaen John Sivbæk, der møder et par særdeles toptrimmede ishockeyspillere, Tom Bjørkstrand og Ronny Larsen. Se tvekampen søndag kl. 20 på TV3.